Simon, hvor fanden er du henne? Hvor fanden er du ikke henne? Ja, men det spørger jeg også dig. Hvor fanden er du henne? Hvor fanden er du henne? Jamen, jeg kan slet ikke se dig overhovedet. Det kan jeg heller ikke. Ej, kæft. Altså, jeg prøver, Det er så der er en typisk. eller anden, jeg kan prøve at spørge ham, om han har set dig. Ja, men jeg synes også, jeg så en gå forbi. Undskyld, har du set noget, der hedder Martin? Hallo, jeg spurgte ligesom først, du. Nej, jeg spurgte sgu da også dig. Hold din kæft, det er mig, Lu. Hvad lille æblekage? Satan. Det var sgu da dig, der smed mig i den der fucking seng. Hold din kæft, mand. Du får der min mors æblekage og lavet en mulig retarderet konfusion. Ej, det smagte altså af røv til!